Sammen. Velkommen tilbage til min kanal, og velkommen tilbage til denne video. I dag så er dagens video altså i samarbejde med EA Creator Network, da i dag så skal vi altså lave en giveaway på den nye Sims 4-pakke, som altså er kommet ud her i dag. Og den her giveaway her, den starter fra i dag, og så slutter den altså den 31. juli, den 31. juli, så den slutter her på søndag. Og det eneste, vi gør for at deltage i den her giveaway, det er, at nede i beskrivelsesboksen, så har jeg lagt et link til et spørgeskema, som I skal udfylde, og det her spørgeskema skal I så udfylde. Og så er det, at efter jeg har udfyldet det her spørgeskema, så vil jeg meget gerne skrive en kommentar ned i kommentarfeltet, hvor I skriver done. Og det er egentlig bare det, I skal gøre. Ellers så behøver I ikke at gøre andet i den her video. Eller i den her giveaway hedder det jo faktisk. Men ellers er der ikke så meget andet at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at I ligesom deltager i den her giveaway. Og hvis I deltager i den her giveaway, må jeg også meget gerne like den her video. Det vil gøre mig rigtig glad. Og husk selvfølgelig at abonnere på min kanal, hvis I ikke gør det endnu. Husk også lige at følge mig ind på de sociale medier, der er links til det hele ned i beskrivelsesboksen. Og join gerne min Discord-server, fordi inde på min Discord-server skriver jeg, så snart da jeg har fundet vinderen af den her giveaway, så I ligesom ved, om det er jer eller om det ikke er jer. Giveaway-vinderen får i hvert fald en privat besked inde på de sociale medier, de gerne vil have at kontakte dem. Og ellers, så tusind mange gange tak, fordi I gad at se med den her video, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!